han ville have ventet, og jeg har det meget bedre nu. Der kommer alle det her. Og vi skal pitte lige om lidt igen. Ja. Vi skal ud af det lort der. Ja, lige præcis. Hvor mange pitstop har vi nu? Fra mig til dig. Ja. Dig til Mark. Ja. Mark til mig. Dig til mig. Fire pitstop. Og dig til Mark. Så det er fem. Fem pitstop, så vi mangler fem endnu. Så vi kan godt lige køre til tre stykker hurtigt.